Goddag, der alle sammen. Hvordan går det? Jeg håber, I har det godt. Velkommen til en vlog, hvor jeg skal skyde med en nødgang. Yep. Den er ret let. Okay, så her er den. Skyder. Det var ikke godt noget, det der. Det må jeg lige give. Jeg tror, jeg er forkert patron, du har taget, Mads. Mads, der er hul i den, tror jeg. Mads, der er hul i den, Mads. Det er forkert, der er hul i patronen. Du siger, der er hul i? Nej, patronen, Mads. Jeg finder lige en ny gun, okay? Mads. Tak. 2 sekunder. Hej igen. Det er sådan ud nu. Det er der federe den her. Er I klar? Den er Halo-pistol. Skal lige lade? Sådan. Ja. Det ser sådan ud. Dejligt. Ja, den er. Men hvor har det godt derude. Så går jeg ned ad vloggen. Og husk at abonnere på. Og Mads på baggrundsmusik skal jeg lige fortælle Mads. Hvad? Baggrundsmusik. Ja, Mads, han er baggrundsmusik. Jeg var. Ja, han var. Men ja, det var det. Hej hej. Og husk at abonnere på kanalen. Hej hej.